rigtig hjertelig velkommen til Kajs og Karma her. Jeg håber, at jeres dag den er lige så fantastisk som min, for hvorfor skulle den ikke være det? Vi er tilbage igen her i Conan the Exile, så som I kan se, så har vi vores piratskib fra The Black Hand til lige her bag ved os. Men hvorfor har vi det? Det har fordi vi har også den her fin bygning til at være her. Jeg har været ved at opbygge mit trawl indfangningsgrej her i vildskab. Vi har tre af de her små nogen her. Herinde har vi lige en danser mere. Herover der har vi en torture. En Samurian Taskmaster level 3, som er ved at blive broken. Og ham skal vi bruge faktisk på de her hjul. Fordi hvis han er på, så går det en lille smule hurtigere, og danseren skal vi bare bruge, fordi vi kan godt lide danseren. Og så har vi den her, det her gigahjul her. Det er level nummer 2 i forhold til at breake vores trolls. Og den skulle gerne kunne tage en 2-3 stykker af gang. Og så har vi en lille en herovre, der har vi endnu en Taskmaster level 3 i gang med at blive broken. Fordi vi vil gerne have Taskmasterne. Vi skal minimum have 4 jo. Jeg tænker, nu prøver vi lige noget. Vi har også fået os en Torture's Work Table. Så derfor så har vi fået os en Iron Truncheon. Det er den, der er hernede. Og så har vi fået os sådan nogle Rawhide Bindings. Det er dem, der er herovre. Det kan være, vi lige skulle tage nogle af... De har lidt længere durability. Den er Fiber Binding, som er level 1. De har durability på 300. Og de nye her, de har så på 600. Og Truncheon her har så en durability på 31, og den nye har på 300. Og det er jo fordi den har vi brugt til at banke ordentligt. Den skulle gerne nok dem ud en lille bit smule hurtigere, end hvad de ellers plejer at gøre. Derudover, så har vi taget vores Dikito. Vi har taget to Dikito knive med, og så har vi fået os nogle nye pile. Vi har fået os nogle Snake Arrows, og det er fordi, at jeg har været ved at kigge på mine feats. Så jeg har faktisk opgraderet mit set tempel hernede, selvom vi godt nok ikke rigtig har bygget det nu, hvor vi ville få noget mere grej, men vi ville også kunne få de her Snake Arrows, og de er altså poison, så når vi rammer, så tager de lidt mere skade, så det er jo ikke så ringe, da hvad har vi ellers lukket op for? Vi har det meste af det her, jeg har ikke lukket op for Mason Master, fordi det kræver altså noget mere gear og sådan nogle ting, så hvad har vi ellers? Så har vi åbnet op for Papyrus rullerne her. Survival kits gear mæssigt har vi fået lukket op for nogle forskellige ting. Vi har for eksempel fået lukket op for tool, jern eller stål, så vi skal i gang med at lave noget stål. Og der har vi også lukket op for steel butcher knife og steel cleaver. Vi har simpelthen sprunget journeymanden over, så vi har sprunget, jeg har været drukket sådan en af de der potions, som gør at vi ikke behøves at så vi kun kunne nøjes med at tage de her. Og så har vi altså også fået os noget mere cooking-grej hernede. Den her, den har vi fandt i et eller andet sjovt sted. Og der er 10 af sådan nogle specialist cooking-norm. Dem skal vi selvfølgelig også ud og have fundet på et eller andet tidspunkt. Og så har vi ellers fået, vi har fået åbnet op for et stove. Vi har fået den der, den har jeg vist nok vist jer vores fruit-presse, hvor vi ligesom kan få lavet de her Burberry plop ting. Og så har vi, så har jeg bygget mig, så har jeg også lukket op for beehive, så vi faktisk kan få noget honning. Men det er den her, vi har åbnet op for. Og våbenmæssigt har vi også åbnet op for en lille bit smule. Vi har fået fat, så vi kan få et steel heater shield i stedet for. I stedet for den her lille chitin shield ting. Så den skal vi også have bygget på et eller andet tidspunkt. Så har vi noget engine steel, og vi har noget hardened steel. Men det er noget længere frem. Armormæssigt så har vi fået lukket op, sådan, så jeg kan få bygget mig en sandstorm mask. Hvis vi render ind i en sandstorm, så skal jeg nok vise jer, hvad vi får ud af den. Vi har en sandstorm-mask her. Det kunne være, at vi lige skulle huske at have den med os. Men det gør faktisk, at vi kan overleve, når vi er ude i naturen. Eller ude herude i verden og løbe rundt. Så kan vi faktisk overleve, at hvis der kommer en sandstorm, så kan vi bare tage den på. Så kan vi løbe rundt ude i sandstormen, uden at tage skade. Og det vil vi jo sådan set rigtig, rigtig, rigtig gerne. Men vi skal lige over have hentet os nogle flere af de der trolls. Og jeg tænkte, hvis vi kunne finde os en carpenter, det ville være rigtig, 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 rigtig fint. Det er næsten lidt lige meget, hvad level han er lige til at starte med. Så kan vi altid opgradere senere, hvis nu vi finder en, der er lidt bedre. Vi har vores Taskmasters. Det er faktisk, han står faktisk lige heroppe. Han er en af dem, der står aller forrest. Først for. Og han har nogen, han sådan, ligesom står og hygger sig med samtidig med.
Jeg har lige været kort over lige at teste de her pile her, fordi de er altså ret lækre. Nå, der kom den. Ups, super fedt. Men pilen her, de er faktisk ret lækre. Sådan lige umiddelbart. Nu skal vi se til, om vi kan finde nogen, vi kunne skyde efter. Der er en der. Spændt på. Det var en alkemist. Der gider vi ikke rigtig at lege med. Og så har vi en archer. Som vi heller ikke rigtig behøver at lege med. Ja, jeg kan også. Nå, havde de noget godt gear? Ikke rigtig. Vi har noget bark, det vil vi faktisk gerne have. Og så har vi vores Digito-ting her, så den tager vi. Whoopsie. Human flash, det skal man lige sørge for lige huske at smide væk, hvis man ikke rigtig gider at have det. Hvad havde du at slæbe rundt på? Du havde også noget bark, det tager vi også gerne lige. Wow. Dem med spyd er vi ikke så glade for, vil jeg godt sige. Fordi de har en noget længere rækkevidde, end bare sådan lige. Hvad var det for nogle pil? Dem gider vi ikke at have. Der var ikke noget af det, der vi gider at have. Sådan der. Vi kunne også skinne dem for at få deres hide. Det kunne vi jo lige overveje at gøre også. Så skal vi have, den skal vi have lagt, den ligger vi lige der. Skjoldet har vi sådan set kun, har jeg sådan set med, fordi at så kan man nemlig lige forsvare sig et kort øjeblik over for bueskytter og sådan nogle ting, så altså, det er ret lækkert. Og jeg tænker, vi tager lige en af de her. Sådan der, og vi kan lige drikke lidt. Så er vi klar igen. Hands where I can see them, matey. Når de er inde under det der hegn noget der, så har de faktisk lidt svært ved at så kan man ikke rigtig skade dem. Men det går faktisk ret godt. Hvad var det, du havde der? Firewater. Det vil vi gerne have. Og Water Oop vil vi også gerne have. Men det var ikke helt nok der. Sådan. Og så femmeren. Sådan der. Og så trækket der faktisk lige. Og så gør vi lige sådan her. Godt være, at man så lige kravler ind igennem, og det er ikke så godt. Men det er fordi, at taskmasteren derovre har faktisk lige et par venner. Men vi kunne jo eventuelt lige komme til at gøre sådan her. Og så kan vi lige se til, du er en 3, og du er bare en level 3, og du er en level 3. Du kan få den der, og du kan få den der, og du kan få den der, og så kan vi ellers bare lige... De kan ikke rigtig nå mig, når jeg står her, så det er jo meget lækkert. Som I kan se, så taber de også lidt health undervejs. Så ved at stå og bare gøre sådan her. Det kan godt være, at vi har exploiter spillet en lille bit smule, men det må man gerne. Og så falder de ellers bare døde om. Har I noget spændende? Du havde et lille lys, og du havde en sådan en af dem, vi vil gerne have. Hvad har du? Du havde en stilbar, det vil vi gerne have. Og hvad havde du? Du havde noget olie, og noget jern, det vil vi gerne have. Og så tager vi lige, og så går vi ud af den der igen, og så tager vi sekseren. Og så tager vi vores Digito, og vores Digito, og vores Digito. Hold op, en forfærdelig masse mad, eller sådan noget her. Det gider vi altså ikke at have. Human flesh, jeg tror nok, vi kan bruge det til et eller andet, men jeg er ikke helt sikker på, jeg ved endnu, hvad vi kan få ud af det.
har vi vores danser herovre en gang til. Du er ikke nævnt. Sådan, og så 6'eren. Ej, nu gik den i stykker. Så er det godt, vi har taget en mere med. Sådan, og den der, der dropper vi også bare lige igen. Vi skal lige sikre os, at bueskytten hernede ikke lige pludselig er gældt. Det var den. Ikke hvis jeg kunne blive fri for det i hvert fald. Sekser. Og femeren. Fighter. Wow. Du slår hårdt. En sølvpenge. Hvad har vi givet os stadigvæk ikke at have det der? Og vi har også noget andet mad forresten. Vi user lige sådan en der, og sådan en der. Sådan. Vi har masser af de der ambrosia, nogen, fordi det er jo dem, vi får fra vores... Så døde hun. Brimstone, ja tak. Og Iron Hand. Ja, og 6'eren. Så nok, der er nogle af dem her, vi måske eventuelt kan bruge. En blacksmith. Level 1. Ja. Smelteren vil vi gerne have i hvert fald. Kom væk. Stamina. Kom nu. Sådan. Der vil vi gerne have. Fordi så kan vi smelte vores grejer noget hurtigere end
hvis det, eller altså når vi laver jern og sådan nogle ting, så, så kan vi smelte den en lille smule hurtigere, og det koster måske ikke helt så meget i ressourcer. Og det er det, der ligesom ligger i at have de her trolls, det er, at jo flere vi har, jo højere level de er, jo bedre bliver de til at gøre nogle ting. Så vil vi meget gerne have dem i så høj level som overhovedet muligt. Mest af alt, fordi så kommer det ikke til at blive så besværligt. Okay, hvad skete der nu? Sådan, så fik vi den der ind. Går du bare i gang allerede nu. Så kan vi lige løbe ned og hente den der... blacksmith også, selvom at han godt nok er noget lav-levelet. Men en level 1... Ja, vi kan lige så godt starte et sted. Vi skal også se, om ikke vi kan få fundet os en carpenter, og vi kan se, om ikke vi kan fundet os eventuelt også en armor eller sådan noget. Men nu har vi godt nok... nu har vi godt nok lige... nu tager vi ham, nu tager vi hende her med os, ikke? Og så kan vi jo altid finde ud af, om vi skal have den sluppet fri igen senere. Men det her, det er jo sådan set bare en af alle de her ting, som der er sket på her på Mykonen i Exiles land. Og nu har vi ligesom været forsøgt det der med at få fanget os nogle flere trolls. Og vi er kommet op i level 2 med hensyn til trolls og sådan ting. Så nu begynder det snart at blive mørkt. Men jeg tænkte, vi skal lige en lille tur ned og kigge ned ved vores egen base. Og se, nu er de begge to med. Hvordan står det til herovre? I er ved at være færdige. Ikke rigtigt. Det tager dels bank med sin tid at få dem, der er gjort færdige. 4 og 5 skal vi lige have slukket for, for ellers så kan vi ikke tage ud af vores inventory. Så vi putter bare dem her tilbage igen. Jeg tænkte, de kan lige så godt være her, i stedet for alle mulige andre steder. Så de bor her i. Og så skal vi lige have alt vores grej med. Vi har vores iron cleaver. Vi har faktisk en steel sigle, vi har også en steel hatchet, og vi har også en steel pickaxe. Jeg tænker, vi bytter lige om på de der to der, og den der kan vi godt putte derop. Så tror jeg ikke rigtigt... Jo, vi havde det her jern her. Nej, det tager vi lige med. Og herover der har vi også en masse jern, det kan vi også godt tage med. Og nu begynder det lige så langsomt at blive mørkt. Men de står jo sådan set bare og kører. Og de skal bare stå og passe sig selv, og det er de rigtig gode til. Vi spiser lige en af de der, og tager lige lidt at drikke. Så skulle vi gerne få lidt liv igen, og så, mens vi gør det, så kan vi lige løbe. Så løber vi lige hjemme. Fordi vi har lige noget, vi skal hjem og kigge på derhjemme også. Fordi jeg har også været ved at lave en lille smule derhjemme. Vi har faktisk fået åbnet en lille smule op fra Karmas farm her på, eller her i Conan The Exiles, fordi vi kan faktisk godt lave en lille smule farming, og jeg har fået styr på noget, så vi ligesom kan få det til at fungere en lille smule bedre. Grib du fat. Jeg løber gerne den her tur her hen langs med kanten her, fordi der er stadigvæk de der sort rock donkeys, de der, de er her stadigvæk. Og vi er ved at være så højt i level, at jeg ikke tror, vi får så meget experience points ud af den. Okay, det blev bare lige en rigtig dårlig fight. Sådan der. Upti, ned med dig. Og der er en mere lige her rundt om hjørnet. Ja, der er en mere der. Vi tager dem bare lige med. Det er altså ikke fordi, vi får vanvittigt meget experience points ud af at slå dem her ihjel lige i øjeblikket. Så. Og jeg gider ikke engang, heller ikke engang at harveste dem længere. De er mest af alt bare i vejen. Men vi har faktisk fået bygget en smule mere her nede ved vores lille farm. Så det begynder at se sådan... Eller nede ved vores hus hernede. Så det begynder at blive lidt bedre. Nu kan jeg se, at nu begynder det at blive mørkt. Så må vi hellere se at komme hjem, så vi kan se noget som helst. Men vi har vores tempel. Vores Mitra-tempel, der står her. Og hygger sig lige så stille og roligt. Ja, vi har fået udvidet vores platform her en lille bit smule. Så vi har vores meter herinde. Og herinde der arbejder vi jo stadigvæk i de her ambrosia. Det er de der hvide nogen, der vi ligesom også skal have med. Så har vi, vores Temple of Digito herovre. Det går sådan set også rimelig okay med den. Man fik lige lidt flere af de der. Og så har vi fået bygget os en lille platform. Ja, jeg har forsøgt at sætte sådan lidt lys op og sådan nogle ting. Så, men vi har faktisk fået bygget os en lille platform, sådan en træbro her henover. Og så kan vi lige komme ned over på den anden side herover. Så har vi faktisk en antilope. Koral. Koral. Coral hedder det. Og den laver faktisk læder. Og den laver kød. Samtidig med, at de skal have vand, og de skal have plant fibers.
Og vi har faktisk to af de her fætter her til bare at stå og køre. Så det er ikke fordi, vi sådan umiddelbart kommer til at mangle hvad hedder det? Og mange leder fremadrettet. Vi skal sådan set bare blive ved med at køre. Jeg har lavet lidt træbroer, giver rundt her. Jeg tænker, vi får se. Og så har jeg planlagt, at det sidste tempel, det skal lidt kære. Vi skal lige have bygget en platform, sådan, så det havde noget at bo på. Sådan, ja. Vi har stadigvæk også en lille købmand herovre. Herinde er der ikke rigtig sket noget, så vidt jeg husker. Jo, vi har fået sådan en støv i stedet for. Okay, nu må du godt slappe lidt af, lille dag. Hvorfor? Ja, hun er under en voldsom forpustet. Brimstone. Vi er i gang med at lave de her, og vi er i gang med at lave de her. Og nu er vi overcombat. Super fedt. Jeg har jo allerede en danser, så det er jo ikke fordi, vi sådan umiddelbart står og mangler dancers. Vi kan lige komme af med det der olie der. Vi har ikke så mange af de der tilbage. Jeg har stadigvæk vores jern-ting. Det gemmer vi stadigvæk lige lidt på, fordi at for at kan reparere det der, der skal vi også bruge stål. Så det er lidt tricky. Herinde i, der er vi faktisk, jeg har lavet lidt stål. For at kan lave stål, så skal vi bruge steelfire. Vi havde noget mere, vi havde jo steelfire her. Og der, nu har vi i hvert fald masser af steelfire, og vi har også, og så skal vi have den der i. Og så når vi trykker her, bum, så går vi i gang med at lave stål. Så vi skal bruge steelfire for at kunne lave stål, og stål skal vi bruge til rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Så nu er vi på 10 af de der. Vi går lige og putter de her stille og roligt herinde. Jeg skal lige have farmet mig noget, kul til den, fordi at med det her stone consolidante, der kan vi lave hardened bricks, og hardened bricks skal vi bruge til tier 3. Herover er vi også så småt i gang med at få lavet lidt. Jeg er gået over til ikke at lave så meget insulated wood, men faktisk ved at lave mere af de her sharp shape wood, for dem skal vi sådan set bruge til, til det andet. Og det er herinde, vi har vores snake arrows, og de skal sådan set kun bruge 10 branches, og så får man altså 10 pile ud af det. Hvorimod for at lave iron hat, så skal vi bruge 4, vi skal bruge 2 jernbar, og vi skal bruge 10 branches. Okay, nu må hun godt slappe lidt af. Vi har også vores, det var ikke den her, vi skulle kigge i, tænker jeg, ikke lige nu. Jeg tror faktisk ikke, der er noget af det her, vi ligesom kan arbejde med. Skal se, er det herinde? Jo, det var herinde, vi kan lave vores sandstormmask. Sandstormmask, den kræver et light helmet, og den kræver 30 stilbar. Og så har man sådan en, som man kan komme. Hvad skal vi bruge til den her? Vi skal bruge 16, og så skal vi bruge 16 og 16. Det burde være til at komme om med. Jeg har fået nogle flere panter og et par tigerhoveder. Og så har vi, så er jeg ved at lave sådan nogle wall palisader. Vi skal lige have lavet nogle flere twinses, kan jeg se. Og det er derfor, vi faktisk godt... nu skal jeg knap. Du kan godt lige gå og lave twines. Du kan lave 63 af dem. Det var rimelig mange. Upsi, super. Men som sagt, så vil jeg faktisk holde en lille smule op med at gå og lave... lave tørre træ, eller det der insulated wood. Så bliver den der putt der i, og så trykker vi bare buff. Så får vi tjære ud af det. Og tjære skal vi bruge til at lave, sjovt nok bruge til at lave steelfire, og det tager altså lang tid, når man kun er enige om at gå og samle alle de her stumper sammen. Jeg tænker, at vi putter, vi havde allerede noget herinde. Super fedt. Vi har fået vores kok ting her. Man kan se, der er jo allerede nogle af de her, den tror jeg faktisk, nogle af dem, det er dem, som vi har fået fra, vi får fra, at vi har en level 2 kok herinde, så har de nogle opskrifter med, så vidt jeg husker, og så har vi alle de her andre nogen her. Og de kræver alle mulige sjove ting og sager, så jeg tænker, nu er det så lidt nederen, at jeg har sat den til at lave twines. Så vi kan ikke lige kan se noget, men vi har i hvert fald spices, og vi har salt får vi ud af sten. Spices, det får vi ud af, skal vi se, har vi nogen af dem? Det havde vi. Vi har alle de her seeds her. Og ved at putte seedsene her, når vi putter seedsene herinde i, så begynder de at lave spice. Så får vi altså spices ud af det. Spices skal vi bruge til, når vi skal lave bade. Nu hælder vi lige dem herinde. Der skal bruge spices til at lave sådan noget chili desert styled soup. Så der skal vi bruge feral fresh. Det har vi faktisk en del af. Vi skal bruge noget salt. Så har vi nogle æg. Dem har vi også nogle stykker af. Så har vi de her æg her. Der skal vi bruge ikor. Men det vil jeg faktisk være rigtig ked af at bruge, fordi det bruger vi til at lave det der, vi skal bruge til at lave vores sten med. Vi har nogle andre sjove ting hernede af. Vi har vores fiske stripes, det er sådan nogle, vi har spist.
Jeg har almindelige meat stripes. Det er igen Feral Fresh. Vi kan lave sådan en suppe her, og det kan vi lave ud af purified water. Dem har vi nogle stykker af, og vi har også noget salt. Vi vil prøve at lave en suppe. Craft er jo lige en suppe. Og så kan vi eventuelt med en suppe, så kan vi putte lotus flowers i, og så får vi også en ny form for suppe. Og hvis vi lige husker at trykke på play, eller så hjælper det ingenting. Det at vi har en kok her på, det gør faktisk, at det går. Nu er hun allerede færdig. Ups, så har hun lige lavet en suppe. Super. Midgrade. Heathy boil, pro horse and other bites of food. Super. Jeg tror nok, det er herinde, vi har alle vores andre pile. Sådan der. Og så de der twines der, dem skulle vi have prøvet i herovre. Palisaderne kommer vi til at skal bruge senere. Og jeg skal nok, fortælle, hvad det er, vi skal bruge dem til, men det er bare ikke lige nu, at det der er på markedet. Bum. Der var ikke lige at tænke på. Det var de der sølvpenge der. Nu putter vi lige herinde. Vi er oppe på 56 sølvpenge. Sølvpenge får vi jo af at slå de der ihjel og sådan nogle andre sjove ting. Men det er da godt nok helt vildt, at hun bliver ved med at være forpustet. Sådan, du fortsætter bare. Det, den tager en del iron, hvad hedder sådan noget, hver gang, at man skal lave nogle ting. Vi skulle finde kul til den der. Au. Jeg ved altså ikke, om vi gider at reparere på den der, fordi vi har allerede, vi har alligevel rimelig mange i forvejen. Vi lader lige den der blive hjemme. Black Cano. Vi kom til at sætte lidt lys herude, sådan der. Whoops, så var der ligesom et enkelt bitte lys. Sådan. Der har vi. Så ellers, water open. Så der er sket en lille smule her. Jeg tænker, jeg laver lige et lille klip. Eller noget. Jeg ved ikke, om jeg laver et lille klip. Det finder vi lige ud af, om vi gør. Nu vil jeg sådan set gerne have, at hun holder op med at være for pusten, fordi det er hun godt nok hele tiden. Gå op. Oh, det kunne være, vi lige... Nu fik jeg lige set på noget, så det kunne være, vi lige skulle få fat på den der. Og herinde, vi tager lige de der også. Sådan. Og så hopper vi lige herind i, og så må vi lige se til, kan vi more repair. Det kunne vi godt. Vi reparerer lige den der, vi reparerer også lige den der, og vi reparerer lige den der, og vi reparerer også lige den der. Sådan der, så kan vi sætte hatten på igen, vi kan tage brystet på igen, tage bukserne på igen. Og sådan, så er vi klar igen. Nu kan vi godt tage på eventyr. Den måde der, og den måde der. Sådan. Så kan vi lige putte lige der jern tilbage igen. Dum. Sådan. Det kommer også til at tage lidt tid, inden den når at blive færdig, og så kan vi også lade ind i. Sådan. Upsi. Det går bare super fint. Sådan. Vi skal ud og løbe en lille tur, fordi jeg har også været ved at bygge mig en ny base. Jeg har faktisk bygget mig en ny base hele herovre. Så vi skal lige ud på en lille løbetur. Vi kan selvfølgelig godt tage løbeturen sammen. Det kan være, at vi lige speeder den lidt op. Eller så klipper jeg det ud. Det kommer an på, hvor lang tid det kommer til at tage. Fordi det er noget med, at vi skal svømme, og det er noget med, at vi skal en hel masse andre ting. Så. Men det er... Vejen derover er faktisk ikke så farlig. Men også lige smart bare for lige at vise jer, hvad det er, at vi er kommet til. Og hvorfor det er, at vi gerne vil bygge en base lige derovre. Man kan sige, selve lokationen er måske sådan en lille smule kedelig og sådan noget. Men det giver faktisk ret god mening, når vi kommer derned til. Sådan lige umiddelbart. Fordi der er god plads til der, hvor vi ligesom skal henad. Kom nu. Hvis vi kan undgå at skal slås med alle de her monstre, eller ikke monstre, fordi det er bare hyæner, der er hernede af, dem kan vi snilt løbe fra. Og når vi kommer ud ned til vandet, så er vi sådan set relativt sikre. Vi skal bare lige over kanten her.
uden at slå os alt for meget, og så skal vi den her retning. Der er også lidt krokodiller og sådan nogle ting, altså. Så, men det er okay. En lille svømmetur først. Det jeg gjorde, det var faktisk, at jeg byggede en del af mine ting, det byggede jeg over på min anden base, og så putte jeg det hele ind i inventoriet, og så svømmede jeg, løb jeg herover for at finde ud af, hvor det var, jeg gerne ville bygge, sådan så vi var sikre på, at vi havde det hele. Jeg har fundet et sted, hvor der er vand, jeg har fundet et sted, hvor der er sten, jeg har fundet et sted, hvor der er træ, og jeg har fundet et sted, hvor der er sindssygt meget jern. Og det er lidt derfor, at vi faktisk gerne vil bo der. Men der er også en anden ressource, som jeg synes, der er ret væsentlig at få fat på. Og nu håber jeg, at det kun er et engangstilfælde, at det var der. Men at det bliver ved med at komme tilbage igen. Fordi det er nemlig også muligt, at vi kan få sølv derovre. Og nu skal vi lige stamina igen. Sådan, så kan vi godt løbe videre. Vi har stadigvæk den rigtige retning. Yes, så skal vi lige huske at holde vi lige en lille smule til venstre. Vi skal lige lidt mere svømme. Men altså, okay, hvad sker der nu? Der kom en eller anden opdatering til Steam, som gjorde det hele det, eller en eller anden notification på et eller andet spilhej, som jeg åbenbart er kommet til at godt vil følge. Det stålte sig lige med spil. Det var bare super fedt. Man kan godt løbe ind over nogle af de her andre ting her. Vi kan godt lige prøve at se, at gør det mening. Det kan vi godt. Vi skal ikke løbe helt så meget udenom. Vi skal stadigvæk godt løbe fra langt de fleste af tingene her. Ellers så kan vi begynde at klatre. Der er jo nogle andre dyr her. Forresten. Ja. Men det er ikke sådan, at vi er jo ikke helt ikke forsvarsløse over for dyr her længere. Det er selvfølgelig lidt putt, når der er mere end en. Og så kommer du bare lige og nu tromper de på mig. Det var jer, der angreb mig. Jeg vil bare løbe lige så stille og roligt forbi her. Vil jeg godt lige have lov til at sige. Jeg har vores skinning knife. Fik vi hide og fear ud af den. Og endnu flere fear. Hvis vi så bruger vores cleaver her. Så får vi, hvad fik vi af det? Vi fik en masse kød og noget andet. Og exotic og vi har noget mukkenkød og strop og noget mere læder. Men vi fik faktisk fire ud af det. Cool nok. De var nærmest ingenting. Jeg tror vi dropper lige det der. Sådan. Nå, jeg håber ikke vi løber ind i alt for mange flere af de her. Det ville være træls. Så vi spiser lige lidt, og vi tager også lige lidt vand. Der er sådan grøn. Den anden, den var rød. Jeg ved ikke, hvad forskellen er på de her. Altså, de grønne fugle virker som om, at de var sådan rimelig fredelige. Og det var bare sådan et dotdyr ting. 6. De gav også fjer og læder. Okay. Okay, hvad er du for noget? Du er i hvert fald ikke en krokodil. Det er sådan en, ligner sådan en komodo-varan. I hvert fald en kæmpe en. Og den gav reptile hide og fangs. Drop. Lad mig nu bare løbe forbi, ikke også?
dem tror jeg, vi kan løbe fra. Det behøver vi ikke at slås mere med. Okay, nu er vi så ude af stamina, ikke så godt. Sådan. Der ligger et tempel over. Det skal vi over og kigge på et eller andet tidspunkt. Man har ligger alle mulige sjove ting og sager her rundt omkring. Nu kommer vi over til min lille ø. Så vidt jeg husker, så er det den her ø her, der er min. Yes. Jeg har claimed den her ø her. Sagt det, at det er min ø her, bor Carsten Karne. Og jeg har bygget mig et lille bitte tårn herovre. Så vi kan, det tager vi lige kigge på lige om lidt. Upti. Men som sagt, så kan I se, så har jeg jo vand. Og den er ubeboet, der er ikke nogen herpå, hverken dyr eller monster. Men her hen langs med, der kan I se, der er jern lige herovre. Og der er jern op ind igennem hullet herovre. Og her, der har vi vores lille hus. Det der, det tager vi lige kig på lige om lidt. Så her, der har vi har også et carpenter table, vi har også en furnace herinde. Som I kan se, så har vi lige lidt over 1000 jern her indtil videre. Så det er sådan set rimelig lækkert. Vi har lidt, vi har lidt træ, men det er ikke meget. Vi har en lille smule, så vi kunne lave noget. Det var for os lige så meget, så jeg kunne bygge videre ud. Så har vi har også en skattekiste, så vi lige kan droppe noget af det her af, som vi ikke rigtig skal bruge til noget. Så havde vi sådan en her. Havde vi ikke også et bålplads et eller andet sted? Jeg mener faktisk, at jeg havde bygget et bålplads. Vi har også en seng, så vi har noget, vi kan sove i. Og sådan nogle ting, så upti. Det har vi herover. Og så har vi lige sådan en lille udendørs trappe her, så vi kommer op og kigge. Det er så meningen, jeg tænker, at jeg skal bygge et eller andet herop, som gav noget, der gav god mening at bygge herop. Men som I kan se, så er der jern hele vejen hen langs med der. En ting mere, som jeg har været ved at lege med, og en ting mere, som jeg har været ved at bygge, som jeg faktisk er lidt stolt over, at det rent faktisk lykkedes mig at få lavet. Men det tog dels banksmås lang tid. Og det er også derfor, det ikke er kommet med som video. Som I kan se, der er tre herovre, der er også tre links, og der er masser af sten. Men jeg har også bygget mig et elevatorsystem. Fordi jeg vil godt derop. Der er så en, der har glemt at kalde elevatorerne ned. Det er jo bare super fint. Det kan vi så heldigvis godt vælge at trække i den der. Jeg ved ikke, hvorfor det er, at elevatorerne de er oppe. Men det tog lidt tid at få bygget det her, fordi at jeg troede, jeg kunne bygge den her nede fra jorden af. Det kunne jeg så ikke. Jeg var nødt til at klatre op. Vi skal ikke kigge under mine skørter, de her. Jeg var nødt til at kravle op, og så var der den første platform. Og der kunne vi så lige sætte lidt, der kunne vi lige lette lidt gulv med nogle ceilings. Og så kunne vi sætte de der stolper ned, og så kunne vi bygge videre op. Vi skal lige have kaldt, tilkaldt elevatoren, den er helt deroppe. Men som I kan se, så er der stensøjler, der bare går hele vejen ned. Den tror jeg faktisk, den går næsten helt ned til jorden. Og der er også en mere over på den anden side herovre, den krammer så der. Og flere, så det var sådan noget med at få det balanceret ud og alt muligt andet. Men det hele er altså lavet i sandstone. Det er ikke lavet i insulated wood eller noget som helst, fordi det kunne absolut. Så var jeg ikke blevet færdig hverken i dag eller i morgen eller noget som helst. Så er det simpelthen taget for lang tid. Men nu har vi simpelthen en elevator. Og vi har fået os en start sted, hvor vi ligesom kan have vores base, hvorfra vi kan løbe ud og så udforske. Nu skal vi udforske så meget i dag. Jeg vil bare lige vise, hvad det er, de har lige øjeblikket. Jeg vil nemlig gerne være lige her. Af to årsager. Prøv lige at se her. Lige hernede. Jern. Der er masser af jern der. Hvis vi løber videre. Der er lidt fugle og sådan nogle ting. Så. Jern. Mere jern. Masser af jern. Lad nu være. Masser af jern her også. Og så er der en sikker passage. Hvis vi lige kan komme op her. Nu undgår vi lige at slås med fuglene her. Fordi der er de her fugle her. Jeg vil gerne undgå at slås med fuglene. Bare sådan generelt. Så kan vi komme over her.
Og nu skal vi ikke så langt mere. Skal vi lige se til. Vi kan se lige dernede. Der er der et tempel. Vi er her på kort. Der er det her det tempel, der hedder Descent of the Dragon. Der bor mennesker hernede, men de er ikke så, der er ikke ret mange. De er ikke sådan helt vildt farlige. Det, der er mest farligt hernede af, det er faktisk, at der er fyldt med panter. Men rundt langs med kanten her, inden også, og se her, der er jern over alt her. Hele vejen rundt langs med kanten herinde, der er en panter lige der. Rundt langs med kanten hele vejen herinde, der er der fyldt op med jern. Panterne er interessante at slås med, vil jeg sige. Og man skal helst undgå at få mere end én ad gangen. Ja, det var meget overskud. Fordi de slår altså hårdt. Og de har nogle seje tricks, de kan. De sådan slider ud til siden. Og de her, de giver feline pelt. Altså ikke fordi vi sådan skal bruge helt vildt meget feline pelt lige i øjeblikket. Eller pels lige i øjeblikket. Nu håber vi kan nå at komme herned uden at blive angrebet af flere. Jeg fandt ud af det med palisaderne, fordi at jeg kom herhen forbi. Jeg prøver mig ikke om, at det lagger så meget lige nu. Det er lige sådan dejligt passiv. Det jeg gerne vil vise jer, det er lige hernede nemlig. Vi skal lige passe på, fordi der er nogen, der gerne vil slås. Men det er ikke så mange. Okay, du kan simpelthen bare ninja den rundt her. Fordi det, der vi gerne vil have, det er lige herinde. Dem her. Vil vi rigtig gerne have. Fordi at der her i, er der silverår. Silverår skal vi bruge til fremadrettet. Til forskellige ting. Så vi skal for eksempel bruge det til at lave os nogle potions, som vi skal bruge længere fremad. Og det her, det er et af de steder, der er silver over. Står lige mere herovre. Som I kan se, så det er ikke fordi, det er verdens mest farlige folk, der bor hernede. Men altså ikke. 44 silverårs indtil videre. Så der skal altså løbes nogle ture, før at vi ligesom kommer hele vejs igennem. Og så er der også to kister hernede. Rhino soup, det ved jeg ikke, det er. Det lyder lækkert. Åh, det er da sgu nok en level 3 carrier. Og der er bare rigtig langt over til vores... og der er en lige her rundt om hjørnet. Okay. Okay, der var også lige... Det poppede også lige ind. Sådan. Men hernede, der kan man altså finde silver. Og det er et af de få steder, man kan finde silver. Udover man kan finde det i...
i småpenge på, hos folk, man slår ihjel. Vi ser til, om vi kan komme ud herindefra, uden at det går helt vildt galt. Jeg vil gerne undgå at skulle slås med flere pandere. Sådan. Men det er sådan set lidt det, jeg har fået min tid til at gå med. Jeg håber naturligvis, at I synes, at det her Conan-afsnit her, det var okay. At I synes, det var fedt. Og at I synes, at der sker lidt her rundt omkring. Jeg ved ikke, hvor meget I gerne vil være med i for eksempel de der forskellige byggeprocesser og sådan nogle ting. Altså, hvor vi får samlet vores stumper sammen. Eller hvor jeg samler... Ja, simpelthen samler stumper sammen. Til sådan, så vi kan bygge noget, om I vil, hvor meget I vil være med til det, eller om I gerne vil have lov til at være fri for at se det, og så følge lidt med i, hvordan det går fremadrettet, når vi ligesom kommer derhen til, hvor vi ligesom er, ligesom vi har gjort i dag, hvor jeg har bygget en del og gjort en del klar til, sådan så vi bare kan tage den derfra, eller om vi skal, eller om I gerne vil være lidt mere med i processen. Noget af det, der kommer til at ske nu er vi jo her. Vi skal have udforsket hele det her område hernede. Og det tror jeg faktisk godt, det går hen og bliver interessant. Vi skal selvfølgelig også udforske det over på den anden side. Og jeg har på fornemmelsen af, at jeg tror måske, det område hernede her, det virker lidt mere stabilt at udforske i. Sådan. Og jeg har bygget elevator her, fordi det kan simpelthen, jeg kan simpelthen ikke klatre op ad bakken. Det er nærmest fysisk umuligt. Men 36 silver ores fik vi ud af det. Så det er jo sådan set rimelig okay. Men anyways, hvis I rigtig godt kunne lide det her afsnit her, så kan I jo vise det super, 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 super nemt med, at vi smider videoen her i like. Hvis I har nogle kommentarer eller et eller andet, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at komme med den. Hvis I er sprit nye her til min kanal, så er rigtig hjertelig velkommen til. Jeg håber, I har nyttet det så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonnere på. Med disse ord... Så skal vi lige finde et ordentligt sted, vi lige kan stå og vinke pænt farvel til jer alle sammen. Sådan der. Sådan der. Med lidt udsigt til lidt... det kunne være, vi lige skulle dreje sådan der. Upti. Ven. Sådan der. Med lidt udsigt ud til lidt tempel ude midt i det hele. Indtil næste gang kan I have det rigtig, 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 rigtig godt. Mit navn, det er Carsten Kramme. Vi ses til meget mere Conan The Exiles.